forbindelse med statistikken her i Frederikshavn, der har vi i alt 138 voldsager, havde vi sidste år. Og ud af dem, der var de 23 sager, der var det blandt unge mellem 15 og 18 år. Og de 22 af dem, der blev sigtet, det var drenge. Og der var så 2 piger, der også blev sigtet. Statistisk, der er det 96% af dem, der begår vold, det er mænd. Og 87% af dem, der bliver udsat for det, det er faktisk også mænd. Men der er en masse mørketal omkring det her. Man anslår, der er ca. 50.000 kvinder om året, der bliver udsat for vold eller bliver truet. Det er svært at pege på en årsag, men der er som regel altid indblandet enten spiritus eller narkotika. Så det er meget sjældent, vi har en voldsag, hvor den ene ikke er påvirket af spiritus. Og tit er det begge dele, både den, der er sigtet, og den, det kan være. Ja, det sker, at vi bliver truet, og så skriver vi en sag om vold mod tjenestemand i funktion. Og det giver som regel en ekstra straf, hvis man truer en tjenestemand. Ja, mit gode råd til unge, det er måske lige at drikke knap så meget sprit, når man er i byen. Så man har nogenlunde idé om, hvad det er, man går og laver. Og så oplever vi tit, at de unge, de vil egentlig hellere have en ris i lakken, end de vil have et ris i renommé. Der er ikke nogen, der skal komme og kalde mig for en tøsedreng. Så mange gange så stiller jeg op til nogle øretæver, som jeg godt ved, jeg får. Men jeg vil hellere have et par på hovedet, end jeg vil gå væk, fordi så bliver jeg kaldt for en tøsedreng og en kyling. Det vil jeg ikke. Jeg er 18 år gammel. Jeg går på HTX, og i min fritid, der spiller jeg håndbold. Og så ellers er jeg sammen med kæresten. Vi går meget på biografen og er ude at spise, og om aftenen eller om dagen, så går vi også nogle ture langs stranden. Og ja, vi hygger os, og vi har et rigtig godt sammen og holder af hinanden. Jamen ellers så er jeg sammen med vennerne, og vi hygger os, og det er også nogle håndboldkammerater. Vi hygger os rigtig, spiller med PlayStation, og så går vi meget i byen sammen og fester sammen, drikker en masse bajer. Og det var jo så den aften, hvor det hele det gik galt. Det var lørdag aften, og vi sad hjemme i min lejlighed og fik noget at drikke. Det var så sammen med en masse venner. Og efter det så tog vi så til fester på skolen, hvor vi fik endnu mere at drikke, og man blev godt beruset, og man var ude at danse, og havde det sjovt, og gik rundt og sang med vennerne og sådan noget. Og så var jeg så på toilettet, så da jeg kom ud fra toilettet, så blev jeg lidt hidsig, og så skøb jeg til ham og kom så lidt op og tørpes der. Men så gik han så væk fra mig. Han gik ud af døren. Men jeg synes så ikke, at det skulle være over det her, så jeg gik efter ham, og så endte så med, at jeg løb efter ham. Så endte det med, at vi kom op og tørpes igen, og så slog jeg til ham flere gange, og til sidst så kom jeg til at sparke. Du skal på mig, jeg gider på en pest der. Slap sgu da af, men det var sgu da ikke med vilje. Fucking nummer. Kom så med laver det, okay? Min dom, det blev et
halvt års betinget og 20 timer samfundstjeneste. Og i samfundstjeneste der er jeg ude og rense lokummer. Og det var virkelig forfærdeligt. Det var... Jeg tænkte på, det jeg havde gjort hver gang jeg var ude og rense lokummer, og jeg havde det skidt med det. Fordi det var virkelig træls at gå og rense lokummer andre steder og rense lort væk. Og det var så forfærdeligt. Jeg fortrød det virkelig meget. Så bare jeg lade være med at drikke så meget og reagere som jeg gjorde. Det var virkelig det har ændret meget i mit liv. Min kæreste, hun reagerede som at hun slog op med mig. Det blev jeg virkelig ked af, fordi jeg holdt virkelig meget af hende. Men hun mente bare ikke, at hun ville være sammen med sin voldsforbryder. Det er jo så ikke noget, jeg ved, men det var jeg virkelig meget ked af. Jeg gider ikke mere, Jan. Jeg slår op. Hvad? Hvorfor? Jeg gider bare ikke mere. Hallo, hvad har jeg gjort? Jeg var forelsket i den. Jeg troede, du var ikke den, du er. Det er jo stadigvæk, jo. Jeg var ude og søge fritidsarbejde, fordi jeg havde brug for nogle penge. Men da jeg kom ned og ansøgte om det job her, så krævede de så, at jeg skulle have en ren straffeattest. På den måde så fik jeg så afslag på det job. Og det har jeg så prøvet et par gange. Og det generer mig lidt på en måde, at jeg ikke kan få det job, jeg har lyst til at arbejde med. Hej, velkommen til. Tak. Jamen, det ser jo meget fint ud. Du virker jo som en god og flink ung mand, så det er også præcis det, vi har brug for her i firmaet. Men har du ikke en straffeattest med, så vil jeg egentlig gerne lige se den. Jo, den har jeg lige her. Jo, mange tak. Okay. Ja, det ser desværre ikke helt så godt ud. Der er jo en enkelt plet herpå. Så er jeg så godt nok ked af det, men det er imod firmaets moral og vores regler ligesom at ansætte folk med en plet på straffeattesten, så vi kan desværre ikke ansætte dig. Ja, det er godt nok træls. Ja, det er jeg godt nok ked af det, men sådan er reglerne nu engang. Okay. Det må jeg bare finde mig i så. Ja, det må du næsten. Det bliver du nødt til i hvert fald. Nogle af mine venner, de begyndte så lidt at vende ryggen til mig. De turede ikke rigtig at gå med mig i byen mere, og sådan noget, fordi de gad ikke at ende ud i sådan noget, at få en dom fordi at de lige pludselig skulle hjælpe mig, hvis jeg kom ud i et stort slagsmål med en eller anden. Så der kan man sige, at jeg har mistet nogle venner på grund af det. Hvad så skal vi i byen der? Nå, det gider ikke. Du skal bare trække til. Du er ikke til at styre det. Jamen, vi starter i byen. Ja, det siger jeg dig.